Nu. Tryllestaven er klar med masser af kreative tilbud til børn, unge og voksne. Børn kan gå i billedskole, hvor vi tegner, maler og modellerer, der er holdt tirsdag og torsdag eftermiddag. Man kan også gå voksne og børn sammen en lørdag og have en sjov og kreativ dag sammen, den første og den sidste lørdag i oktober. Unge og voksne kan lære tegneteknikker fra grunden af, og på 4 mandage, og andre 4 mandage er der mulighed for at lære om farveblandinger og maleteknikker. Der er 2 weekender med undervisere udefra. En weekend startes ude i Skjernådalen med Inge Lis Jørgensen fra Silkeborg, som vil fortælle om, hvordan man vælger sine motiver. Og vi tager tilbage i tryllestaven og arbejder med dem. I november kommer Søren Tåning, som er fyldt med idéer til at komme i gang med at videreudvikle akrylmaleri. Derudover har vi broderi med Kirsten Koldeby. Det er muligt at pynte stort set alt med fantastiske broderimotiver. Og som noget helt nyt har vi et strikkekursus, 3 onsdage aftener, hvor man kan komme og få hjælp til at læse opskrifter, man kan få hjælp til at lære at slå masker op helt fra grunden af, og få hjælp der, hvor man lige præcis har brug for det. Så kig ind på www.tryllestaven-tarm.dk og læs mere om alle vores aktiviteter. Tryllestaven tryller med